Så er vi lige ude at gå en lille tur igen. Og der ligger en masse små butikker, indkøbscenter og sådan noget der. Så nu skal vi ud og handle. Lad os se, hvad vi kan finde. Det bliver så spændende, mand. Så er den 30 grader i skyggen. Godt nok skide varmt, men til gengæld så kan man få burritos og alt muligt andet. Og så skal vi lige en tur i Target, en lille supermarkedskæde. Vi skal have lidt at forfriske os med. Hvad er det? Blue Moon. Så sender vi lige en tanke til sheriffen. Jack D. og cola. Fru Hansen har fået en sandwich med suppe, man kan døbe i. Og vi andre vi har fået nogle sandwich med pastrami og ost og svampe og alt muligt. Maskelinsvampe faktisk, så vi bliver mægtig humør, når vi går tilbage til hotellet. Er det ikke rigtigt? Når man bor på Renaissance, så er der også swimming pool. Og så kan man komme ned og træne om morgenen. Det gør Nikolaj. Han er nemlig pisse sund og frisk. Det er lige indtil hans far og mor sætter sig i romaskinen, så får han big time røv. Men der er sådan et at træne med her. Det er faktisk meget hyggeligt. Roger over. Det er det, jeg går i gang med her lidt senere. Bare lige for at opbygge en god appetit til aften. Så man kan se, at jeg har streamet, det hele fungerer. Så er det Jim Bean-tid, og Nikolaj skal have sig en Budweiser. Vores værelse er ved at blive gjort rent, så vi tænkte, at vi skal godt få tid til at gå i baren. Og prøv lige at se en gang, hvad der er vinylbaren. Prøv lige at se en gang. Alle mine gamle plader hænger her på væggen. Også fra Hansen.